Velkommen til videoanmeldelse af Frivandsliv Evo 3 Nordic. Kort om mig. Jeg hedder Mikael Bue. Jeg er 37 år gammel. Kommer fra Kalundborg i Danmark. Jeg har fridøkket aktivt i cirka 25 år. Primært med fokus på jakt, men også foto og video. Jeg flytter til Norge i 2008. Evo 3 er en videreudvikling af den gamle optimaldrakten. Det er et faktum at frivandsliv i over 20 år har solgt tusindvis af disse drakter. Det skyldes at de kontinuerligt har tilpasset og forbedret draktene for nordiske forhold. Ændringerne er en kombination af indspil for brugere og et vågent øje på udviklingen af nye neoprentyper. Jeg har brugt Evo-draktene siden 2016. Før dette så brugte jeg mange år målsytte glatskinsdrakter fra Eliosop. Siden februar i år, så har jeg testet den nye EVO 3. Jeg gjorde det klart fra starten af, at jeg kom til at behandle drakten på en ikke så fin måte. Det ligger ligesom i ordet test, at man skal forsøge at påføre unormale og teste ut grænserne til produktet. Okay, så hvad er nyt på EVO 3? Ved første øjekast ser man ikke den store forskel på EVO 2 og EVO 3. Du har samme gode funktionelle ladeplate. Du har samme låssystem med rystfri skruer, samme hættesnit, som i øvrigt var den bedste opgradering fra Evo Optimal til Evo 2. Den mest synlige nyhed er mangettene på hætte, armer og ben. Dette er en velkendt teknik fra glatjenstraktene som Polosop, så osv. Disse har vist sig at være svært holdbare, samtidig som de fungerer som en ekstra vandlås, da de er lidt strammere end selve drakten, noget som kommer veldig godt med, fordi de som har en spinkel kropsbygning. Ja, og hvad med de andre, så ikke går ind under kategorien spænkelkropsbygning, men gerne har en lidt mere pæreformet kropsform. Sådan som ikke. Dette er løst med en helt ny type neopren, som giver enorm fleksibilitet. Vi tjener alle følelsen, som opstår, når vi tager af drakken efter en hel dag på sjøen. Vel, den følelsen har frivandsliv effektivt elimineret med Evo 3. Drakken kan ikke sammenlignes med noget andet, jeg har prøvet tidligere. Jeg føler mig ret og narken i den, og jeg holder ud mye længere i sjøen. Her kommer en liste over hvordan jeg har testet dragten de sidste 4 måneder. Vanligvis så bruger jeg 9mm overdel på vinteren eller eventuelt 7mm med singlet under. Jeg har ikke haft behov for dette med Evo 3. Opgraderingen er på alle måder unik og jeg ser ikke hvordan frivandsliv skal klare at overgå dette i nærmeste fremtid. Jeg tror at Evo 3 vil være på markedet i sin oprindelige form i mange år. Til slut så vil jeg understreka at jeg på ingen måde er sponsor af frivandslivet. Tak for at har så med.